Hey folkens, vidste I godt, at jeg havde mit helt eget merchandise? Der er simpelthen en link lige nede i beskrivelsen. Det er bare lige dernede, hvor jeg kigger. Altså kan I se, hvor jeg kigger lige nu? Der er simpelthen merchandise dernede. I kan også se det her. Lige her på skærmen, der står det. Der er simpelthen link til min merchandise hjemmeside. Og derudover så, ja, det her det er selvfølgelig en hastig reklame for mig selv. Det kan I se heroppe. I hvert fald, så er der en masse forskellige ting derinde. I kan se nogle af de forskellige ting, som der er derinde. Lige her, det kommer lige her. Der er i hvert fald en masse fede ting. Altså prøv lige at se de her fede ting. Altså er de ikke fede? Er de ikke mega, mega cool? Alt det der, som der er lige der, det kunne i hvert fald være sindssygt fedt, hvis I har lyst til at hoppe ind og tjekke det ud. Så vil jeg blive mega, mega glad. Og ja, lad os så komme i gang med den her video. Halløj og velkommen tilbage til mere Titanic. Emil. Ja, det giver mig déjà vu. Hvorfor? Eller déjà vu. Vi startede også serien ud på et skib, kan du huske det? Ja, det er rigtigt nok. Det er faktisk... Det her, det er jo faktisk Titanic, bare... Ja, det er rigtigt nok. Nå, Emil, du har gode nyheder. Ja, vi er kommet langt fra land. Prøv at se ud. Ja, det kan jeg godt se, men du siger, at vi er tæt på Englands kyst nu, eller hvad? Ja, det kan jeg ligesom, altså hvis jeg lige... Ja, altså, lige okay. Ja, alright. Jamen, og vi har jo sådan set mega mange aliens med ombord. Så vi skal jo sådan set have sprunget hele den her skud i luften, og så skal vi svømme ind til land, ikke? Og jeg kan se lidt af landet derinde. Man kan faktisk godt se lidt af England der. Okay, vi skal altså skynde os, Emil. Jeg tror, vi skal skynde os. Okay, hvad hedder det? Jeg har lavet redstone klar her, så vi kan sådan set springe det i luften, og så hopper vi ud i vandet, okay? Perfekt, så hvis du... Ja, men Emil, inden vi lige starter, ikke? Ja. Skal vi så ikke lige prøve at se, om vi kan ramme 2.000 likes på det her Titanic-afsnit? Please, like videoen. Så skynd jer lige ned og like videoen, eller min og Emils video. I må gerne like begge to, det kan være super nice. Og og ja, så skal der nok komme mere Titanic i fremtiden. Nå, Emil, er du klar? Skynd dig derud. Jamen, Daniel, prøv at kigge herned. Hvad? Prøv lige at se her. Hvorhen er den? Jeg var seriøst lige en sort derop, den er deroppe, ser det ud til. Okay, vi skal i hvert fald have sprunget det her i luften. Nå, Emil, det vi gør, det er, vi springer det her i luften, og så hopper du ud, og du må altså ikke kigge tilbage, fordi du må aldrig nogensinde kigge på en eksplosion. Har du aldrig nogensinde set de der cool guys don't look at explosions? Nå, jo, Daniel. Ja, så man kigger ikke på eksplosioner, men og så, hvad hedder det kommer nok til at gøre lidt ondt, så vi svømmer så langt ned under vandet, vi overhovedet kan. Okay? Yes. Ja, godt nok. Jamen, er du klar? Mm. Okay, jeg tænder om 3, 2, 1, Okay, bare hop ud, så må vi se om det hele, og så ned under vandet. Springer det? David, det ved jeg ikke. Er det sprunget? Skete der noget? David? Ja? Det er ikke sprunget, Emil. Har du glemt det? Okay, ved du hvad, Emil, jeg bliver her, ikke? Og så tænder du lige med en lighter dernede. Bare tænd til uldet. Så tror jeg, det virker. Og bare tænd rigtig meget. Tænd meget mere. Meget mere, Emil. Oh, ja. Fordi så skal der nok gå i lidt på et tidspunkt. Og så svømmer vi altså bare ud mod vand og tænker... Okay, endnu mere i. Okay. Emil. Det springer nu. Okay, der springer lidt i hvert fald. God idé, Emil. Min god idé. Sådan der. Og... Okay, vi skal altså lige have det her til at springe i luften. Aliensene, de skal simpelthen ikke overleve det her. Okay, der... Jeg kan slet ikke ramme. Okay. Boom! Skidt der noget? Det tror jeg. Ellers okay, så sætter jeg ild til det. Ja, bare sæt endnu mere ild til det. Altså, jo mere ild, jo bedre. Sådan der, prøv at se skibet nu, David. Ja, det er rigtig godt det her, Emil. Det er mega godt. Okay, jeg håber altså bare ikke, nogen af de her aliens, de overlever. Okay, væk med dig. Så, væk med dig. Godt nok. Okay. Ja, det springer nu, Emil. Så svømmer vi. Kom. Det sprang, Emil. Okay. Ja, det sprang. Okay. Ned under vandet. Du kiggede ikke på det, vel? Nej, okay. Godt nok. David, hvor er vi flyttet hen? Emil, hvor er vi henne? Det ved jeg ikke, vi har bare... Emil, jeg tror, jeg er besvimet. Jeg tror, vi slog hovedet ned i bedrocken eller sådan noget der var der. David, den tornado. Jeg kan godt se en, Emil. Vi skal ind. Der er land her. Vi er ved England nu. Bare svøm ind mod land. Okay. David, det her er England. Emil, der er da ikke palmer i England. Der er en dinosaur derinde. Der er det der, den bygning der, vi så. David? Ja? Tror du måske vi... Hvor lang tid har vi været besvimet? Jeg har ingen idé. Og hvordan... Vi kan ikke have været besvimet så længe, for vi var under vandet, og vi kan jo ikke bare trække vejret under vandet. Ja, det er rigtigt, men vi må have flyttet meget langt væk. Ja. Og skibet er væk, David. Okay, skibet er væk. Så har vi... Tror du, tornadoen har taget skibet op i luften? Nej, det tror jeg... Altså, det kunne godt være, den tog lige en T-Rex, synes jeg så. Emil, ved du, hvad det her det er på et sted?
Ja, det er England, David. Jeg skal så meget hen og se Big Ben. Emil, vi er ikke i England. Hvorfor er der krabber i England? Emil, vi er tilbage på øen. Stop, David. Det er ikke sjovt. Og joke Emil, vi er tilbage. Vi er tilbage på øen. Nej, hen. Hallo. Men piraterne er her også. Hello, guys. Do you want some tea? Emil, det er fransk. Husk nu, det er fransk. Vi skal snakke en. Jamen, vi er ikke i England, Emil. Nå. Det er ikke England. Akupus. Er det var ikke i England? Hvad er det fra? Nej, vi er ikke i England. Det her der, det tror jeg simpelthen ikke. De har ikke sådan noget her i England. Nej, den er altså ulækker, den der. Okay, men der er stadigvæk aliens. Er der ikke det? Det ved jeg ikke, om der er. Der er spawnet i hvert fald lige en. David, der er en dinosaur. Prøv at se den. Jamen, det er jo en god en, den der. Mm. Det er mere T-Rex, vi skal være bange for. Okay, Eller den David, her. David, bare en flue. Hva? Okay, Emil, det tror jeg altså også, du sagde sidst, vi var her på øen. Ja. Okay. Jeg synes, jeg kan kende det her sted. Okay, der vågnede den. Jeg synes, jeg kan kende det her sted. Emil, var det her ikke det sted, hvor du fandt din første dinosaur? Jo. Er det ikke Fido, der boede her? Vi nakkede Fido herovre. Jo, eller? Ja. Og vi stod op på den her for at undgå at blive. Ja, ja, præcis. What? Ej, det vækker så gode minder, David. Du var så tæt på at dø. Det var så mega sjovt. Men hvordan er vi kommet her tilbage? Jamen, jeg synes... Emil, vi skal op og se vores... hvis vi lige kan finde tilbage til vores gamle hus. Men David, ligger England ikke mod syd? Var det ikke? Det her... Nu skal jeg lige tænke mig om... Den ø, vi var på... Den, først så var vi på Titanic. Og Titanic... Der sank vi op nordpå. Og så kom vi ned til sådan en her. Det her, det er øen her, vi kom... Okay, det er det. Ej, Emil, kan du huske, hvad der er her? Der er jo varulve på den her ø. Nej, David! Jo, det er der. Og det var dig, der sagde, den var god. Nå, i hvert fald, vi sang på Titanic. Det var op nordpå, op omkring Grønland og sådan noget. Og så... Så kom vi herned. Og det er jo sydpå. Oh, nej, David, er jeg seriøs? Jeg styrede bare mod syd. Ja, og så, men så var vi sydpå. Og så kom vi op på Mars. Og det ved jeg ikke lige, om det er nord, syd, øst eller vest. Det er bare op. Det er bare opad. Og så... Hvor kom vi så hen? Og så kom vi til en piratø i Frankrig. Mm. Og så tog vi et skib til England. Og vi så, vi var i England. Eller du sagde i hvert fald, at vi var i England. Var vi i England? Det kan da egentlig godt være, at det slet ikke var England, men at det var... Okay, så... Alt den rejsen har egentlig bare ført os tilbage til der, hvor vi startede med at være. Næsten, fordi... Altså, nej, vi startede med at være op i det kolde, ikke? Men... Gud, altså. Og vi er tilbage med de levende træer. Hov, hey! Vulkanen hey, er herovre! Hey, hvor rejser herhen? Mit laboratorium! Jeg skal se, om det stadigvæk er intakt. Okay, Jamen, jeg ved jo ikke, hvor mange tornadoer der har været. Hvad er det der? David, hvad er det der? Hvad for de der, de var der i hvert fald ikke sidst. Hvad for... What? Tror du, det er aliensene, der har formeret sig med... Okay. Hvad er der sket her, mens vi har været væk? Det ved jeg virkelig ikke, Emil. Det er... Der er i hvert fald sket noget. Okay, det her er vores gamle base. Ej, det er næsten væk, David. Altså, nej, laboratoriet er her stadigvæk. Ja, alle mine... Okay. Og vores zoologisk have, Emil. Kan du huske den? Der, hvor du lukkede mig inde. Nej, kan... På, ej, Krokus, kan du huske mig? Så, David! Ja, nej. Ja, så. Nej, ikke ned til Marianne. Nej. Så. Ja. Hvad for noget? Hvad? Ja. David, hjælp. Hvorfor? Jeg vil ikke blive slået ihjel af krokus. Hold op, nu har jeg også pranket dig. Jamen, prøv at høre. Tænk nu over. Det var dig, der lavede det forsøg med at sætte en fugl op til, i et krokodillebur, ikke? Ja, så nu må du altså også kunne klare mosten selv. Emil! Yeah. Tror du, den bil, jeg byggede, den er her? David? Oh, nej, vi skal da op til den gamle vulkan og se. Din varulv stod heroppe, gjorde den ikke det? Ja, vi skal op til vulkanen. Ej, tænk nu, hvis der... Kan du huske den der store monster, der var ude i vulkanen? Nej. Okay. Varulven er i hvert fald væk. Emil? Varulven er væk. Nej. Er der seriøst en varulv på fri fod? Ja, det tror jeg. Men mindre vi slog vi ham ihjel, eller hvad gjorde vi? Det kan jeg simpelthen ikke huske, David. Nej, det kan jeg heller ikke huske.
der er en elefant, der sover heroppe i et træ. Eller er det en elefant? Det er en elefant, der sover heroppe. Okay, men hvor er hvor er vulkanen henne? Den er der. Okay, Emil. Ja? Jeg synes, vi skal tage op til vulkanen, og så skal vi lige få sovet. Og så skal vi godmorgen. Så skal vi genoverveje, hvad vi gør her for at komme tilbage til Danmark. Fordi vi er så langt væk fra Danmark, vi overhovedet kan være nu. Vi er helt sydpå nu. Igen. Det var da godt nok smart gjort, var David? Ja, det var da dig, der sejlede skibet. Nå ja. Ja. Nu er vi tilbage på dinosaurøen. Ah! Ej, David! Ja, ja, jeg kommer lige op igen. Nå, men vi skal alligevel bare den her vej. Okay, men lad os lige kravle op på vulkanen. Okay, der er en ule her. Kom og se, Emil. Ej, hej. Ej. Det var dig, David. Ja, du slog. Okay, nej, det var det altså ikke. Det var altså dig, Emil. Nu skal vi altså op. Det. Ej, se, det klarer op. Ej. Jeg håber altså, at der kommer igen en tornado. Og hvis der kommer en tornado, så må tornadoen gerne tage dig med. Ej, Emil. Det var da tageligt sagt. Jamen, så er jeg da alene. Okay, Emil, jeg har en anden idé til, hvordan vi kommer væk herfra. Mm. Hvis vi nu, altså det er lidt et skud i tågen, ikke? Men alt andet, vi har prøvet, det har jo simpelthen ikke virket. Hvis vi nu bygger vores helt egen Jurassic Park, og vi så sender invitationer ud med flaskepost med koordinaterne her til øen, fordi nu kender vi jo koordinaterne fra det skattekort, du har brugt til at komme ud, og vi så får helt vildt mange sådan rige mennesker til at komme og se vores dinosaurpark, og vi så stjæler en af deres både eller flymaskiner, eller hvad de har taget for at komme herud, og så kommer tilbage, og så lader vi bare dem være sammen med dinosaurerne. David? Ja? Jeg vidste ikke, at din hjerne var større end en peanut. Ej, hold nu op. Det var da mig, der byggede vores helikopter og vores bil, og jeg ved ikke hvad. Oh, bilen må være her. Men synes du, det er en god idé? Altså, er det noget, vi burde gøre? Det er en genial idé, David. Okay, og vores helikopterplads er også her. Okay, der er ikke nogen monster nede i lavaen. Nej, godt. Men hvorfor er der kommet sådan nogle mærkelige klam edderkopper? Og nogle af dem var grønne og sådan noget der. Ja, det er da godt nok ad. Ja. Dem har vi altså ikke set før. Okay, væk med dem. Sådan der. Okay. Ja, i hvert fald vi er tilbage i den gamle base. Det er jo meget godt. Jeg tror du, der er nogle af vores gamle ting? Åh, oh, ja, okay. Der er... Bilen! Yes! Yeah! Vi har bilen! Okay. Hvordan? Det ser også ud til, at der er noget, der skal repareres. Ja, du har lidt lappearbejde og... Oh. Det var her, hvor det hele startede med piraterne jo. Okay. Nå, vi har i hvert fald masser af arbejde, vi skal til, Emil. Det ved du godt, ikke? Ja. Ja. Hvad tænker du, vi skal have gjort? Åh, nej, der... Ja. Nå, ja, dem lader vi altså bare være. Vi har en masse arbejde, vi skal til. Jeg tror, Emil, det jeg gør, ikke? Det er, jeg løber ned i laboratoriet, og så fremstiller jeg en masse... vores ting. Okay, yes. Det er noget nice. Vi har alle vores gamle ting her. Ja. Okay. Hvad er det? Kan du begynde lidt på lappearbejdet, måske? Ja, og David. Du kan lappe... Ja. Jeg kan også lave den flaske, vi skal sende ud med flaske. Det er en god idé. Du kan lave flaskerne. Og ja. Jeg tænker, vi skal have mange. Og så du har koordinaterne. Så dem masse producerer du bare med koordinaterne. Ja. Og jeg går ned og fremstiller dinosaurerne, sådan så at vi kan bygge vores dinosaurpark. Det behøver ikke at være særlig vildt. Altså det vigtigste er, det er jo bare, at folk de bliver tiltrukket. Altså at de sådan, ja, kommer herned, ikke? Vi sender jo bare, altså... Ja. Vi behøver jo teknisk set ikke at bygge en mega vild park. Det skal bare være, altså det skal bare være en park. Og så, ja, så kan vi bare lyve om det er verdens største dinosaurpark og sådan noget. Og så er det bare sådan en lille break en. Altså det kan vi jo sagtens. Det er genialt. Ja, altså det er jo invitation. Folk de tænker jo straks, at det er noget vildt, lige sådan at de ser en dinosaur invitation, ikke? Ja. Hey David, kan du huske de der slangeæg fra mig? Ja. Se. Har du taget Mars slangeæg med her til jorden? Ja, er det ikke genialt? David? Ja, jeg synes, det er en dårlig idé, Emil. Jeg synes, vi skal lade være med at tage alien-ting med tilbage til jorden. Fair nok, at det var i Frankrig. Det, altså, whatever. Frankrig. Pst, væk. Emil! Så! Ud med dem. Sådan. Vi gider det ikke. Hvor mange har du? Det var den, jeg havde tilbage, og sådan... Okay, nå, vi kan måske godt beholde en lille slange, så. Whatever. Bare lige for din skyld. Men
Altså, whatever med Frankrig, ikke? Nu tænker jeg på resten af verden. Vi skal måske ikke have alle aliens med til resten af verden. Jeg synes alligevel ikke, at spaghetti, de smagte så godt. Emil? Hmm? Hvad hvis der er alien-æg inde i de her brød? Altså, vi kan simpelthen ikke... vi kan ikke tage nogen chancer, vel? Jamen, så skal jeg også lige smide det her ud, David. Hvad var det? Jamen, jeg fik bare et stykke kød af en franskmand derovre. Okay, nå, ja, jeg smider også det her. Okay, vi tager ingen chancer, men Emil, hvad? Jeg røg ned i lava. Tag din hat på. Din lava-hat, Emil. Sådan. Overlevede du? Klarer du? Yes. Okay, var du tæt på at dø? Ja, tre liv. Okay, godt, du lige nåede lava-hatten. Nå, Emil, jeg løber ned i laboratoriet, ikke? Og så kan du kan lige... Hvad laver du? Jeg skal op. Ja, god idé. Spis et golden apple måske. Har du smadret et vindue? Nej. Nå. Du laver flaskeposten, og jeg laver dinosaureræggene. Er det en aftale? Det er genialt. Godt, jeg tager deepen derned. Vi ses, Emil. Ja, hej hej. Hej hej. Har den nok benzin på? Ja, det ved jeg ikke. Nu prøver jeg bare. Okay, ja. Den har det fint. Fantastisk. Hej hej, Emil. Hej hej. Emil. 1, 2, 3, kalder over radioen. Hallo, kan du høre mig? Ja, jeg snakker i walkie-talkien. Hej, ja, det gør jeg også. Halløj. Hvad hedder det? Jeg har fået samlet de æg, som jeg skulle have. Der var rigtig, rigtig mange, der var klækket. Jeg har sat nogle flere ind i den der incubator. Så der kan klækkes nogle flere. Så jeg har sindssygt mange æg. Hvad? Der er en kæmpe drag udenfor. Er der det? Ja, skifter. Okay, jeg kommer op til dig. Skifter. Heldigvis er det godt vejr. Skifter. Jeg kommer op nu. Skifter. Okay, David skifter. Ja, hvad hedder det, Emil? Ja. Har du fået lappet huset? Ja, jeg har faktisk fået lappet huset. Og, okay, det glæder og mig til at se. Så har jeg brændt noget glas, som jeg kan bruge til at lave glasflasker af. Okay. Ej, det er da godt, Emil. Du har været produktiv, så. Ja. Hvad alverden er det? Emil, jeg har fundet noget mærkeligt. David? Ja, kan du høre mig? Ja. Skifter. Okay, jeg har fundet et mærkeligt væsen. Noget, som jeg altså ikke har set før. Men jeg lader den bare være for nu. Jamen, jeg kommer op. Det bliver nat nu. Jeg tror... Okay, vi har brugt hele dagen på det her nu, Emil. Ja. Hey, okay. David. Ja? Jeg har lavet 39 vandflasker. 39? Det er godt. Ja. Okay. Der er en dinosaur her. Så skal vi bare have fyldt vand i dem jo. Nej, det skal vi jo ikke. Det skal ikke være. Nej, der skal ikke vand i. Der skal netop ikke vand i. Du skal have papiret med koordinaterne, så du skal have masser af papir. Jeg har kun det der skattekort. Okay, kan du... Og så skal jeg måske tage det ned i laboratoriet og bare lave nogle flere kopier af det. Jeg har en printer dernede. Ah, smart. Ja, okay, så det kan jeg bare lige gøre. Men det kunne være, at vi lige skulle lave en kiste... til, og så kalde den for et eller andet. Altså, vi kalder bare kisten for... Okay, der er en kæmpe drag her. Jeg er tilbage nu. Vi kalder bare kisten for projekt... Det er ikke mig, der er dragen, Emil! Huh? Nej. Nå, jeg kommer ind nu. Vi laver en kiste og kalder den for projekt Jurassic Park Trier Judex. Ikke? Det er genialt. Pas nu på mig. Ej, David. Emil. Nu brænder det ned, Emil. Nu brænder det ned. Nej. Jamen, det brænder jo! Au! Okay, stop ilden, og så løb ind. Okay. Det er ikke godt det her. Hvad i alverden er det der også? Okay, nu løber vi herind. Har du en kiste? Nej. Har vi ikke noget træ? Altså. Vi har ikke noget træ. David, kan du bruge dem her til, til at lave papir ud af? Ja, det kan jeg godt, men jeg har masser af papir nede i printeren, men jeg kan godt bare tage dem med os. Okay, hvad gør vi lige her? David! Hvad? Har du søst en hejtand? Ja, det er jo bare, altså, det er bare en hejtand. Jeg har altid gerne vil have sådan en. Okay, Emil, jeg tager en hernede fra. Er det okay? Mhm. Jeg tager en kiste hernede fra. Og så laver vi en projekt. Dinosaurer, Jurassic Park 3 og Judex. Sådan. Vand lige lidt sådan der. Der. Okay, nu kommer jeg ovenpå. Okay, der. Og så gør vi... Okay, hvor skal vi have den? Vi har den herovre. Whatever. Den er der. Godt. Så kaster vi alle... Hov, ikke pistolen. Alle dinosaurer ikke, der kommer herind.
Sådan. Åh, der er mange, David. Ja, vi har masser til at lave en vild pakke. Og Tyrannosaurus. Ja, der er rimelig mange dinosaurer her. Okay, og så ligger du nede i bunden, der ligger du flaskerne. Ja, bare læg flaske. Sådan, super. Godt nok. Så skal vi bare have... kan jeg få dit papir med koordinaterne? Tak. Okay, godt nok. Det går jeg ned og kopier. Ja. Og så... Så burde der komme nogle gæster, når vi får den bygget. Er det bare det, vi gør? Ja, du skal bare lave 39 stykker papir, fordi vi har 39 flasker. Ja, det får jeg bare gjort. Men Emil, jeg tænker, at det vi gør, ikke? Mm-hmm. Det er, at vi... vi gør det i næste afsnit, at vi bygger Jurassic Park. Sådan, David. Skal vi ikke gøre det? Jo, og så sender vi flaskeposten afsted der. Ja, det tænker jeg også. Så jeg går ned og kopierer dem her, og så i næste afsnit, så kan vi simpelthen sende flaskeposten afsted, og vi kan bygge Jurassic Park, og vi kan lave buerne, og vi kan sende invitationerne ud, og alt muligt godt. Er det det, vi gør? Sådan, yes. Godt, det er en plan, og så kan vi endelig komme hjem, hvis vi er heldige. Men i hvert fald, så vil vi nok sige tak, fordi I har set med, folkens. Ja. Vi håber, at I har nydt det her afsnit her af Titanic. Hvis I har, smid gerne et kæmpe like i hvert fald, det kunne være super fedt. Og hvis I er nye på nogle af vores kanaler, så skynd jer også ned og subscribe. Ja. Ja, lige præcis. Det er David. Ja. Hvorfor har du stadig en pirathat på? Okay, sådan. Det var jo for blendt ind, men ja. Åh ja. Ja, men det behøver vi jo ikke mere. Men ja, tak fordi I så med, og så ses vi bare i næste afsnit. Hej hej. Hej hej.